Fishy send, vi kører Ryan Sire. Jeg vil aldrig køre en Bridget. Nej, vi kan ikke Bridget her. Den godt. Hanzo, that's just service. Yes, lige præcis. Det er godt tage. Bare husk at stå godt tilbage. Og bare råb, hvis der kommer nogen, så skal jeg nok være der. Du skal ikke råbe, du skal skrige. Ja, nej, det kan være, at vi skal bytte plads. Ja, det kan godt være, at vi skal bytte plads. Jeg sætter mig her. Oh shit, der er så langt. Vi går højere, fordi de er også ham. Du kører 3-2-1 også. Åh gud, jeg hoppede forkert vej. Nej. Gå nu. Nice. Ah. Åh gud. De prøver at komme ind nu. Nice. Ja, okay, ja, vi trækker os. Og tænk imod spawn. Mod spawn. Åh gud. Det var fucking. Det er okay, bare giv dem nogle 6. Fint. Nå. Jeg kan bare riptide herfra. Gør du det? Riptide du? Okay, nej. Vi er shatter. Næsten med sig selv. Sæt nøj. Ja, bare træk. Øj. Der er en fucker for at counter dem. Ja. Nice. Hvis de kommer gaten, så går vi bare alle sammen ned. Der står en Hanzo oppe. Hey, de kommer nu, de kommer ind. Jeg er på point, Bridget, disco! Bridget, ja. Hun er forrest. Ja. Jeg shatter her. Sendo. Sejr bag os. Sejr på punkt. Sejr først. Sejr disk op. Møsse dog. Skru ned. Right disk. Sejr dog. Nice. Woo! Okay. Hvad brugte de? Jeg hørte lige en chatter. Hvad har de ellers? De brugte Graf, så de ikke Graf. Ja, de brugte også Møsse, gjorde de? Jo, de brugte også Møsse. Ja, okay. Og Bridget. Okay, så fint nok. Okay, nice. Ja, 10% til. De har deres send, og de har deres Hanzo. Vi skal bare have lavet vores grab og Hanzo, og så vores damage boost på, så kan vi godt køre igennem den send jeg der ud. Kom op, de kommer op til. Jeg er klar, ninja. Jeg tror, jeg grabber, når de kommer op her. Hvad hedder det? Okay. Jeg grabber! Okay. Kom. Nice! Møsedrum. Fanden, hvad er det? Ej, jeg er pænt. Dragon. Ryan hele ind. Ja. Den er alene i main. Nice, jeg har shatter. Næste kamp nu her. Lidt tilbage for. Han er helt lavt baby. Jeg holder klar til næste fight. Ja. Han har nok også holdt til næste. Jeg prøver du når du slår. Nej, så skal jeg nok være der. Jeg prøver at lave cheese. Okay, jeg prøver at stille mig her. Ja, det er on. Jeg er creen nu. Kommer de main? Fordi så skal jeg stille mig anderledes.
Jeg ser dem ikke, jeg ser dem ikke. De er også lyse jo. Er du ikke langt væk? De er lyse jo Kree nu. Oi. De kommer high ground. Okay, så bare pas lidt på Sammy, fordi jeg kan ikke shield det her. Ja, ja, jeg kan godt. Kom main, kom main. Kommer ned. Main. Main, okay, okay. Jeg hopper ned og shatter som. Han er så hyped. Ryan er nok ved at, Dash Ryan er nok ved at shatter. Genji var fin, Genji var fin. Okay. Ej, det gjorde jeg ikke. Hvad er det? Genji tror jeg er fin her. Jeg tror de kommer high ground. Ja, de kommer high ground, okay. The dragon. Ja, de kommer high ground. Så vi har ikke noget burst. Nej, vi har to. Put them jewels. Kom alle sammen op. Machine. Hvis jeg virkelig en. Ja. Bare ud, både chase, du? Nice. Fuck. Det er lige meget. Det så vi godt. Sindssygt. Jeg har shatter igen nu her. Jeg prøver bare at lave shatter igen. Okay. Men de jeg tror de gemmer deres grav og ja. Og det hele grav tror jeg. Ja. Til at så ja. Da jeg havde damage boost Hanzo, så det er så lidt. Ja. I kom ind. Okay. Fy død. Nice. Shatter alle sammen. Hanzo død. Mercy in. Nice. Sej. Yep. Bare sej. Sådan der. Psyk. Ej, vi skulle have den, tror jeg. Ja, det kunne vi godt. Sorry. Brugte de grab der? Nej, det var et mistake fra min side. Okay. Det brugte endnu. Men okay, men vi har snart grab igen og dragon strike, så kan vi bruge det. Jeg har 2 minutter tilbage. Jeg har næsten shatter igen også. Jeg gennem blade så. Ja, prøv 5 minutter op til graben, så skal jeg nok prøve, om jeg kan holde jer lige der. Nu kun vi skal prøve at bruge grab og dragon strike her. For at spare puls. Jeg kigger op til venstre. Hvis de kommer ind. Kom ind. Okay, jeg kommer ned. Jeg tager det. Free alone. Kan få Hanzo på? Nej. Han er lav. Nej. 60 seconds. McCree low. Kree hacked. Nej, for Lucio du. Mercy, Mike, rest. Hanzo, ulte nu. Han ulte på. Mercy in. Nice, Rigtig godt. Vi kan holde den. Sådan, Ryan, Ryan in! Lad os bare holde, vi holder bare hernede. Ja, vi er bare blive på. Ja. Mødes i den tøjer. Hacked. Sweet. Stor. Nice, godt spil. BB. Det er da fint. Stille og roligt. Hvad vil du helst? Hydra. Er det Widow eller hvad? Føler du confidence'en i dag? Og det gør han ikke.
Det er også i orden. Går også godt lige nu. Lad os tage en Ryan og en sejr, altså. Altså en Mercian. Det var ikke en sejr. Jeg tror faktisk, i stedet for Senjata'en, så vil jeg gerne, du starter Lucio. Woohoo! Det var fuldt smadret. Og så tager jeg en... Bridget! Ja. Det var godt, okay. Det der er mig. Har du et forslag til, hvad vi gør ellers? Mig eller? Hvilken vej vi går? Ja, altså vi går højere om her, og så booster vi os lige på og ind igennem dem. Vi bliver nødt til... Og så skal vi call det første target, og jeg tror det er Reinhardt. Rusher vi så punkt, eller hvad? Nej, vi skal dræbe det forreste. Ja, så vi dræber dem, okay. Ja, vi skal tage fighten, vi skal være ligeglade med punktet. Fordi hvis de begynder at løbe efter deres punkt, ja, ja. Så glemmer de ting. Kan vi så ikke prøve at løbe højere, altså når vi kommer ind i choket, løbe højere ind? Fordi det kan vores healers løbe derind og gemme sig, hvis de har brug for det. Ind i det lille hus. Ja, og så løbe, altså... Kan de har lidt kopper. Ja, det gør, men jeg tror bare, vi skal løbe højere om, altså, om bygningen der også. Når vi kommer ind i choket, fordi... Vi løber venstre, så står vi lidt åbent, og så dør vi. Sådan nok, altså, men så booster vi bare ind til højre. Junker er lige ud for at passe på. Ja. Ja, Junker, han er også et høje. Jeg tager lige min skjold. Ja. Nej, det virkede ud mig, det. Det virkede ikke engang det. Okay. Okay, klar? Ja. 3, 2, 1, let's go. Kan vi få... Ryan. Ja, Ryan. Ja, du. Der er simpelthen jungler bag os. Der er også. Slå mig sådan her. De er lave. Jeg er død. Jeg har kun Lucio. Han tog en. Ja. Fokus on. Kan vi få Reinhardt? Ja, den er wunderable. Mercy. Få Mercy stuffer. Jeg kapper. Jeg er rally her. Ja, bare skub dem tilbage. De kan. Ja, lad os gå ud efter dem. De kan komme på point. Mercy kommer om lidt. De har ikke nogen bobler. Vi tager Ryan. Nej, vi tager Mercy. Okay, de grabber simpelthen. Men grabbede de? Jeg står bare og kapper. Jeg får Ryan. Pind Ryan død. Mercy død. Sejr. Junker, jeg kommer ind på point. Han så lav. Få sejr. Junk 1 HP. Nice. Jeg er færdig. Kan du rest? Jeg kan ikke rest, nej. Okay. Det er fint nok, bare falde tilbage. Vi har fået point, vi har fået det, vi gerne vil have. Okay. Han tog 1 HP, virkelig. Jeg er død. Nice. Okay, jeg er lige restet så. De når at stille op. De har ikke en junkrat nu. Nej, men vi prøver lige at løbe igennem mainen, fordi vi har stadigvæk vores loot. Okay, vi er soldier nu. Og vi skal bare prøve at bruge alt nu. Okay, så vi... Jeg har næsten grab. Vi løber stadig ned venstre side punktet, når vi kommer ind her. Der står en soldier. Ja, helt ned til venstre. Okay. Soldier op, Hagrid. Venstre side, kom. Bare være klar til damage fuse mig. Det er bare til. Jeg shielder. Kom on, Ryan. Han så. Der skal have en bubble der. Nej! Fik den. De glemte at gå på point. What? Nå! De kæmpede. Vinder ham. Nå, men det er nice. Tror jeg. Nice. Nej. Åh, det var også en god Pharaoh. Hvad fanden lavede ham der? Jeg tror det får min shatter ikke her. Se den healing og den damage boost. Åh, det var lækkert det der. Psyk. Ja. Vi vil snipe af den Hanzo. Nej, jeg nok at stemme på mig selv. Var det ikke dem? Det var os der valgte. Det var os der valgte han, bror. Lige sige, de vælger. Hvad hedder det, Legion? Jeg er lige BRB, jeg skynder mig. Ja. Løb! Jeg kan nok, jeg er altid i tvivl om vores første defend på Hanamura. For det første point, vi kan aldrig holde det. Jo, men jeg vil gerne holde det. Dipstop! Det gør vi. Det gør vi. Bliver vi nødt til?
Lad os prøve næste gang så. Ja. Hvorhen siger du? Åh, er der. Jeg er tilbage. Alright. Kunne vi ikke, ja det ved jeg ikke, kunne vi have wrestled Hanzoen, hvis, altså på første punkt, hvis der kom bubble på Mercy måske? Kunne vi godt. Jeg tror bare problemet det er tit og ofte, at vi er også for presset i situationen. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare tit, vi hurtigt, altså, fordi Hanamura, det er sådan et godt tilfælde, at lige så snart den første dør, så charger de ind, og så er det næsten umuligt at holde, ikke? No, det er også derfor, jeg tænkte, vi skal bare have ridset den så hurtigt, hvis vi kan. Ja, det kunne vi godt skal prøve. Ellers skal vi stå mere defensivt. Jeg tror måske, vi skal stå mere defensivt. Ja, det er bare fordi, altså for eksempel dengang Hanzoen døde, der hoppede deres Hanzoen derop, så står han der jo. Og jeg ved ikke, om boblen er nok, hvis det er han, hvis nu Mercy flyver derop. Hvis han spammer boblen, dør den så? Tror jeg ikke. Ej, jeg tror godt, hun kan overleve, hvis det er Hanzoen, der står. Hun kan nå, hvis. Ja, helt sikkert. Altså, boblen er 200 HP, ikke? Så det er godt, hun kunne nå at overleve, tænker jeg. Der skal vi bare prøve at øve os i at kalde det, tror jeg. Ja, ja. Jamen, ellers så skal vi stå mere defensivt, sådan at ikke dør. Jo, altså det kunne vi godt, men jeg synes også, altså vi skal også have råd til at kunne miste en matten, fordi vi får, altså jeg ved slet ikke, om vi fik restet af, fordi vi bare bliver snowballet bagefter. Og det er også lidt ærgerligt. Ja, ja. Jamen det kan godt være, at vi bare skal stå, du ved, mere, altså, ikke om vi, han skal stå ved stenen måske, i stedet for. Ja, ellers så, jeg ved ikke, hvad, Ninja, fordi føler du dig useless på sig at defend? Eller er det fint nok? Altså, fordi vi kunne også bruge en roadhog eller et eller andet, men så Brian synes jeg, at den er uvurderlig. Men nej, okay. Nej, det gør jeg ikke, fordi Jever han kan lige løbe ind og lige klap. Jeg synes men, jeg virkelig, at den gør en stor forskel. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Så tror jeg bare, at vi skal prøve at øve os i den mekanik med at call, rest og så få en bubble på. Ja. Ja. Ej. Jeg vil gætte på, at det er nogen for dem. Det nærer ikke mig. Heller ikke mig. Jeg håber, at de gjorde i sidste fight, fordi så var de mega ringe. Altså, ja, det kan, hvis vi lige pludselig føler, at de er lidt for seje, så ja. Men og han, en af dem skrev lige, nå, at det er udskiftninger. Nå, det er okay. Det er lige meget så. Ja. Nej, også, det, vi har aldrig mødt nogen, der har snydt med det før. Nej, det har vi ikke. Det har jeg, og det er ikke sjovt. Der er bare dem, der ikke har gjort det nok, de skal bare ud af det. Men altså, man kan jo også tabbe, og så se, hvad folk skifter til, så. Eller bare åbne øjnene. Det er jo sådan set lidt det samme, Hydra. Ja, sagde jeg, at det ikke var det samme. King's Row, sådan. Let's go. Er det King? Blalalala. Har vi in-game, Hydra? Hvad? Der blev han lidt aggressiv, den hytten, altså han kom ind, jeg er in-game også. Åh, er vi rød, så er vi attack, eller hvad? Ja, vi attack. Yes. Rød er aggressivs farve. Er det, det er der ikke noget, der hedder, vel? Må jeg spille syv? Nej. Altså, det er attack, eller hvad? Ja. Hallo, attack syv, det er ord. Det kan jeg godt huske, du spiller på. Ja, det er klar. Ja. Må jeg spille Widow? Entering. King of Thrones. Hey, faktisk. Ja. Jeg er ligeglad, om jeg er dårlig Widow på det her map.
Kom tilbage. Jævr! Jeg er også guldvunden. Jeg vil godt yeah, spille type, så. Jeg tænker, vi kører... Nej, så ved du hvad? Vi kører sejr af Reinhardt, og så tager jeg en Doomfist derfor. Den Doomfist der. Den har jeg ved at bruge. Ah, okay. Vi kan... Der var jo også en gang, at vi kørte noget med Doomfist på den her, var der ikke? Jo. Jo, der var en gang. Rimelig ulækkert, faktisk. Var en gang. Jeg har savnet nu siger jeg lige hurtigt noget, hvis vi kører med Doomfist, så kører jeg ikke med. Må man tage køre det senere i dag? Jeg kører ikke med. Jo. Nej. Det er lige klar. Nej, det var det, du sagde tid, lille... Nej! Jeg hører, hvad Bob siger, så... Sådan er det bare. Det er ikke ret meget. Men det skal nok... Du skal nok få lov at prøve det. Bare vent. Oh my god, jeg tilter. Ej, okay. Det gør jeg ikke. Jeg tilter ikke. Det gør jeg aldrig. Nej, det skal nok blive hyggeligt. Jeg giver lige sådan her. Det er noget, vi har skrevet ned engang. Tak for det. Og sådan er det bare. Okay. Let's go. Det er mig lige nu. Det har en Hanzo. Siger du, vi skal være stille? Han skød en pil op mod mig. Vær stille med hytter på holdet, det er fandme... Og nu... Okay, virkelig, er det fordi jeg også... Så lige er sådan en lille dreng? Okay, okay, let's go. Vi klarer. Du skal også sige, når du dør, Hydra. Jeg spørger Junkrat. Du er ikke en ninja. Oh, shit. Jeg var tæt på at dø. Okay, de har Hanzo, og de har Ryan. Sen. De har også Arya. Okay. De kører 3-2 ind igen. Jeg har også en junk, det bliver svært at vinde Shieldborn. Ja, det kan godt blive svært, ja. Jeg prøver at skubbe lidt frem her. Au, for delen, de gør nærmere. Jeg har stadig 1000 shields. Junk han er inde i hotellet, han står ved... Kan du bobble her? Han er low. Jeg er meget low i baggrunden. Ej, slås. Reinhardt, kan du? Reinhardt, slås. Nej, slås. Hun må ikke være så... Møsjæl. Jeg har det jo. Send en. Nice. Død. Junk. Godt. Det skete ikke. Godt spillet. Hallo. Push frem. Det var healing. Ja, push frem. Det er bare her. Oh, der er en Hanzo oppe så. Der er shatter nu. Der er et par stykker deroppe. Ja. Han tog det. Nej, det var selv. Det var selv. Nice. Prøv lige at gå for en lang flank imens. Okay. Jeg er med til venstre. Ja. For måske det sommer. Er payloaden der? Der er ikke nu. Okay. Okay, jeg prøver at se om jeg kan få en chat. Skal vi prøve at combo dem op, os to? Ja. Jeg ved ikke, kan du skubbe til Reinhardt måske, og så prøver jeg at skubbe? Okay, prøv lige at regroup. Okay. De kommer nu. Hanzo? Jo. Må jeg prøve at køre en tracer mod den der send? Ja. Jeg bliver nødt til at holde her. Okay, vi har et pick. Har du bobble til mig? Nej. Nej. Okay. Hvor mini. Shatter. Fik så lidt mere end sej, men okay. Ja. Jeg klager ikke. Det var en fucking god shatter. Det er mercy for lige. Vi husker fejler. Du var i virkeligheden ikke så godt, fordi jeg gået ind, før jeg fik at vide, at han havde bobble, så. Oh my god. Har du bobble, så var du allerede bare en slow. For så sjuk boy. Det kunne jeg ikke gjort egentlig. Ej, jeg kan ikke. Hvad har vi af ults? Okay, vent. Jeg tror vi skal vente på dem. Jeg grab. Vent på Doomfist ult, og så kan vi komme. Står Hanzo on high ground. Send op. Ja, nice. Get one clip. We er en Hanzo high ground, ja. Der blev vesset. Hanzo disk. Det er jeg, der blev vesset. Jeg kan gå ind bag dem. Kommer Hanzo? Oh my god, den. Jeg er ikke en barrier. Okay, nice. Okay. Der er skræft, Det er fint. Der går simpelthen træer. Jeg husker folk. Det er fint. Det var deres store uls. Ja, mig Hydra er også klar til at... Ja.
Åh oh, ja, det kan... Er det... Men er det stærkt mere? Ja. Ikke, om det ja, det kan vi sagtens. Vi skal bare slå på det samtidig med. Okay, okay. Er det ikke bare mere sikkert at vente på nu? Nej, jeg har løftet det jo. Jamen, jeg har den samme cirka. Okay. Han tog stadig high ground over os. Jeg leder efter mulighed for... Der er shatter nu. Jeg laver... Bare pas på, få heal up, heal up. Okay. Vi bliver nødt til at prøve at gå til noget, tror jeg. Jeg gør det nu. Jeg shatter op sammen, jeg shatter op dem. Jeg er færdig. Ah, jeg var... Det er fint nok, vi får regroup. Ja, bare tilbage, tilbage. Jeg har heller ikke nogen shatter nu. Eller hans ult. Ellers så kunne det... Så kunne jeg snakke med en Genji måske, til at kravle op. Ja, men det skifter lige snart, jeg er færdig her. Jeg skal bare lige have den her ult der. Pas på hyperen. Er vi klar til at push? Ja, jeg er klar til push. Lad os komme frem med dem, helt frem med dem. Jeg er klar til at komme noget. Brother! Nice! Die low! Creep! Jeg shatter 3! Shatter 3! Ryan, heal! Syv shatter. Så er jeg virkelig high charge. Jeg vil gerne vester, men jeg tør jeg giver. Jeg kan ikke, det var så. Jeg kommer nu, jeg kommer bag dig. Det er min fejl. Vi er der snart. Bare Hanson er nu, pas på. God ult, nice touch. Kan du forsøge på os? Hej, gør igen. Hej, held. Du har healing. Pusher. Jeg recharger mit shield her. Har I nogen? Agreed. Han er 1 HP. Hvor er det trist. Jeg ulter her, så jeg skal jeg rest her. Okay. Du er bare. Ryan, det okay. Jeg rest her. Klap, Ryan. Ja. Jeg laver, okay. Sej! Send 1 HP! Ja, kun 4. Ja. Jeg tror vi skal. Sej! Bare reset. Jeg tror vi skal have 1 hitscan. Og så 1 flank, måske. Jeg ved ikke, vi... Altså mit... Ellers så skal vi gå fuld dive med Tracer Genji, fordi... Jeg føler godt nok ikke, at jeg gør noget lige nu. Okay, så lad os prøve at gå fuld dive med den. Altså, jeg synes ikke godt lige nu, i hvert fald. Ja. Så tager en Winston. Prøv en indtil han er grab. Yeah. Okay, ja. Så skal vi lige... Okay, så lad os prøve med Blade, måske. Ja. Blade grab. Blade og grab. Yes. Ja. Du kan altså gå på en af de andre. Der er Hanso der. Han er meget lav. Right stock. Okay, jeg klarer med Blade. Jeg har ikke mere, så det er jo. Nice. Der sender du, Kan finde det. Ja, grab! Let's go. Go. Nice! Fucking stort. Der kommer send. Ja, team efter. Stort, nice kill på den send der. Godt callet. Hvad er det, bak? Tak. Tak dog. Ja, det var et godt call. Det var bare for callet den grab, og så lad os... Kom så, drenge og piger. Og godt ramt til Ninja. Tak. Ikke til dig, Hydra, men Nå. Jeg vil gerne have, at du kører Widow på... Nej, jo, Widow på Defend. Og så vil jeg gerne have en Orisa. Og jeg vil gerne have en... Diva. Nej, jeg vil gerne have Sire. Sire? Ja. Orisa? Og så tager vi Mercy send. Are you sure about that? Det er han. Er det ikke lidt småsvært for Ninja at få charge, måske? Jo, jeg ved det godt. Og det bliver sådan lidt, men det er bare for at få graven senere hen. Vi siger alle sammen, hvor har det så snart vi har tabt første point, så skal vi have skiftet Orisaen, fordi så kan den ikke bruges mere. Vi stiller os alle sammen op på highgrounden. Okay. Velkommen til mit sted. Ja. Sanny. Jeg ved faktisk slet ikke, hvor vi skal hen. Er det her behov? Det er rigtigt. Ja, man kunne få sådan en kop. Er det her vi skal stå? Er det lige ja, her, fordi hvis du shielder her, så kan vi alle sammen stå og skyde ned her. Hvad så? Hvem går punkt, hvis de går ned på punkt? Det gør jeg! Jeg kan hoppe punkt, og hvad hedder det? Så jeg kan hoppe punkt. Yes, man gerne gør det sådan ned bagved et eller andet sted. Skal jeg hoppe punkt også?
Nej, kun hvis det bliver nødvendigt. Altså hvis de hopper punkt, og hvis du hopper punkt, jo, og hvis du hopper punkt, så hopper du herover, Jever, og stiller din shield her. Så skal du bare stå og spamme dem. Okay, okay. 5, 4, 3, 2, 1. Kan der være fokus og shield? Hvad har de? Ja, Reinhardt. Widow. Widow, ja. Bare blive bag skjoldet. Ja, ja. Og kan skyde gennem benene på den der? Ja. Ja. Nej, nej, nej. Lige inden de kommer venstre om statuen. Ja, de kommer højre om statuen. De kører ind der. Send på punkt, Jeg puller ham tilbage. Han er... Tag den nye shield her. Vi stiger på punkt. Jeg tager punkt. Jeg hopper også ned. Jeg rester, holy shit. Shield her på punktet. Fokus Reinhardt. Reinhardt er en. I har kun send. Fokus Reinhardt. Helt backline low. Forsend først. Au. Jeg kan ingenting om her. Oh my god. Jeg skiftede til Ryan, det synes jeg du sagde, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, jeg skiftede til en Genji. Jeg er dobbelt sniper. Ja, okay. Okay, lad os bare få et regroup igen. Wow. Ryan disk. What? Jeg risser. Okay, jeg shield up. Tak. Hallo. Ja, jeg prøver at holde op, Jeva. Har du bubble? Nej, jeg er ikke bubble. Jeg må bygge lidt mere. Ja. 4 sekunder. Okay. Jeg har bubble. Ja. Der kommer en Reaper high ground. Op til dig. Hydra. Reaper low. Ingen wrath. Jeg er ud. Jeg er død. Han shatter om lidt. Han har shatter. Jeg kan ulde rift, hvis der. Nej, jeg ved det, Jeg barrier. Go. Åh, oh, gud, jeg barrier dig. Mange tak. Jeg kan ikke spille Widow. Han fik ingen. Ja, skal jeg tage, jeg kan ikke spille Widow mod det her. Jeg kan ikke holde op der. Men, kan jeg spille Lennon? Er det en McCree, eller? Nice, man. Kan vi holde det punkt her? Nej. Bare group. Vi har Blade og Sire. Ja. Hvis vi kan, så skal vi prøve at holde den så langt frem vi kan, fordi vi har Wombo combo, og så kan vi nå at komme ind på punkt igen. Hvis vi står. Yes, ja, jeg har også graph. Har vi noget der kan komme på? Ja, jeg er klar. Er du klar? Ja. Så kører jeg. Ah, det var ikke god. Jeg har en Reaper på vej. Reaper low. Ja, han er vundet på. Ryan har ikke noget shield, Ryan. Jeg er død. Åh gud, jeg er død. Uff. Okay. Men det er fint nok. De brugte Grav og Hanzo. Men det er fint nok, vi kan godt nå at holde den igen. Det er derfor, vi holdt langt fremme. Brugte de Anno? Nej, de brugte de. Okay. Der er en Reaper over til højre. Der er jo. Ja. Jeg shatter her! Hvad siger? Vi har en Reaper, baby. Tag den ene. Ja. Stå på venstre med alene. Nice. Klar. Vi kan ikke rigtig hoppe af payloaden, fordi de kan skubbe den i, før vi nødvendig. Ja, det er rigtigt. Jeg har McCree ult næsten. Ja, vi har snart trans, så det kan godt være, ja. Det kan godt være, at vi skal slås på payloaden egentlig. Det er nok nødt til. Reaper high ground. Jeg er færdig. Oh! Wow! Yes, man. Jeg er næsten ud, Prøv at holde dig ned. Åh, hvor er det trist. Nej, jeg er død. Jeg havde udlukket 1%. Flyv bak!
Det er jo så meget trist bak, det der. Det var det. Jeg tror, jeg skulle have haft et eller andet for den Reaver. Jeg synes, han fik en del plads. Det havde vi også. Vi havde den der McGree der. No. Nej, jeg tror ikke, de gider at køre den ud i ekstra runder. Ja, de er jo. Ja. Jeg skal altså lige hurtigt på toilet. Så er der Re... Jo, så er der Rialto. Altså ikke også, der vandt det der map, de gav op. Ej, de vandt, de havde mere tid. Jeg ved, ja. Jeg tror bare, altså de spiller ret meget Hanzo Grab hele tiden, ikke? Så. Skal du finde Diva? Bare noget med Genji og... Jamen, hvad tænker du, vi kunne counter med? Genji sådan... Okay, men altså, de får jo deres grab lige meget været på et eller andet tidspunkt. De vil skifte ud. Ja. Jamen, vi havde også en send. Vi havde også en send. Så vi havde en send, som... Ja. Ja. Jeg synes godt nok, de bytter meget rundt. Men... Sikkert fordi de er så meget svang på et hold. Men det var fordi de blev så countered. Og det der var det. Jeg tror bare, at vi skulle... Ja. Panik ud, Ulis, jeg vil gerne okay. Ja, okay. Det er bare det. Jamen, skal vi køre? Let's go. Men er Sabi tilbage? Ja, ja. Jeg er tilbage. Jeg sagde, jeg var tilbage, men... Ja, tak. Yes, vi er tak. Jamen, du får din store debut som Mage Hydra. Og så skal jeg have en... Hansen Yasser, og jeg skal have en Mercy. Og så kører vi Sai og Ryan. Yes, du, mener du det? Det er kun det første joke. Det er kun det første joke. Se det her lander skin på. Det er det sejt. Det der sker nu ikke, det er at vi løber op til det joke, hvor alle de fuldstændig joker. Og så sætter Hydra en wall midt i det hele. Så der er han enten roller 2 eller 3, det er sådan set lige meget. Men så har vi hele fighten. Den eneste grund til at spille med det på grund af det her skin. Og vi har alt til at sådan set at brawle lige foran dem, så vi skubber bare payloaden lige så stille frem, og lige så snart, hvad hedder han, han waller imellem det der, ja, de lille stil, der er heroppe i hjørnet. Ja.
Og det er fint, hvis vi spiller lidt foran payloaden, fordi at hvis du kan wall foran os, så kan Reinhardt en charge frem, uden at han kommer til payloaden står i vejen. Så får vi dem deres pin op på den wall der. Yes. Og lige så snart vi er ude af det hjørne, så må du skifte Widow. Ja, Chuck. Det er sådan, jeg gør et comp XD. Det er sådan, jeg stiger i SR XD. Jeg er en Hanzo, tror jeg. Ah, yes. Jeg gætter på, de har en Ryan. De har den ude på højre fløjen. Nej, der er en bridge på højre side. Du kan ikke nå herover. Jeg ringer tilbage til spiller. Ja. Ryan blå, nej! Sej! Fun. Der er Ryan, Ryan! Hejs! Bare fremad. Pinata! Hvad så? For Bridget? Jeg er alene, jeg er alene. Han tog en! Jeg er med dig. Okay. Kan de jo tiltrække tilbage? Vi presser bare lidt frem her. Der står en... Bridget! Ind til venstre! Jeg fik en pinnet! Hun led! Okay, ja. Mercy low. Mercy disk. Ryan kommer frem igen. Har vi balloten? Ja, det har vi. Må jeg blive med? Ja. Reinhardt! Ja! Jeg tager. Nej, rammer ikke noget. Ryan! Jeg er pinned. Der er en Ryan. På den sejr! Åh, jeg blokker det! Fedt. Det er godt lavet. Ryan. Nice, nice, nice. På Mercy'en. Ud til venstre. Hun falder ned. Ja. Får så bare mini. Den. Yes. Udover. Tak. Nice. Gik bare nice, frem. Jeg har mail. Bare hold det næste hjørne her. Jeg grab. Han tog high ground. Oi. Vi har ikke rigtig noget at count og komme på McGrath eller Mayold eller Ryan. Tanks er alene som May. Okay. Bare vær klar. Sig til, hvis jeg skal bruge hjælp. Jeg kan bare slå os der i McGrathen, I guess. I don't know. Vær klar. Ja. Skal jeg combo McGrath? Ja, bare... Vi bruger rally her. Jeg grabber! Combo! Der er hun pinder, hun er pinder. Mercy, få Mercy ind i hjørnet og send. Send det ud, Mercy. Jeg er med dig. Ispin. For Ryan, Reaper her, de er alene. Send det. Ryan er dash. Reaper skal med. For Mercy, kan få Mercy. Mercy har Discord. Han er død, nice. Kan vi bare falde lidt, skal payloaden med. Nej, Sabi sidder på den. I'm one with the payload. Du caller de der discords der, det er fedt. Jeg har shatter til deres kamp her. Det er ikke, om vi skal... Jeg har rally lige snart, de begynder at komme herhen igen. Og så, ja, du må gerne bruge shatter i næste fight, så vi kan få charged Sire. Kan jeg se, om jeg kan lave osteshatter her? Ja, gør det. Det er simpelthen, at vi kommer på payloaden, lige på payloaden. Reaper! Ja, shatter her! Reaper for siden. Reaper død. Ryan. Jeg er død. Ryan. Jeg resser. Ryan kan du. Nice. Mens jeg resser. Der er en Reaper. Reaper payload, okay, de gør det. Okay. Kan de ikke bare dræbe mig, please? Hvorfor er jeg i live? Det er ikke meningen. Hvad er det? Hvorfor er det skidt? Jeg skal stå til en kærlighed. Ja. Ej, ved I hvad? Jeg tager faktisk en Pharah, fordi at, de har ikke noget hit. Jeg forbliver bare med i Arnefs Nold. Det er i orden. Det skulle da sjovt at spille med i. Nå. Det hørte jeg mig ikke sige. Det er optaget.
Jeg har Mayol nu. Skal jeg bare bruge det selv? Ellers så vent på min chatter, jeg har min chatter om lidt. Vi var der bælge, vi var der til at ud på den her tog. Åh, han sidder oppe i huset her. Han er huset. Her kommer han ud nu. Nej. Tanks har brugt ladet af. Åh, jeg er færdig. Nice. Vi var ninja. Hvem smik? Ja, det er ninja, det er ninja. Der er også en halvt højre. Jeg har shatter nu her. Pas på, pas på. Nice. Jeg shatter dem. Her. Der fik 4. Pind. Jeg grab, Der er Reaper. Ja, der kommer. Det er fint. Reaper! I back! Sorry. Ej, jeg er dum. Ej, han går efter mig. Og jeg får vel liv. Måske. Bob Mini. Jeg har næsten shatter igen. Kill. Nice. Og pick. Hvad fremme? Bliver du... Er de resten? Vil de gerne med? Kom igen. Lige på venstre. Run back her! Neueste. Hold da her. Bare gå ind her, ja. Ryan! Ryan, en, Ryan! Jeg har en barrel. Ja. Reaper! Nice! Let's go frem! Jeg riser. Shatter! Jeg ridser. Nice, forsøg. Mercy 1, virkelig. Er du død. Kan du rest? Kan du rest? Jeg kan ikke rest, Tænd 1. Er vi... Vi holder den. Ej, vi sat. Far ud. This is to go. Jeg tror vi skal have skiftet. Jeg tror ikke main virker nu her. Kan vi skifte sejren til en diva også? Bare fordi at du nok ikke får graf. Hvad skal jeg gå? Tag en Genji eller et eller andet. Ja. Okay. Jeg har 30 sekunder, vi skal. Er I med mig? Yep. Yes. Næste. Nice. Wow! Okay. Ja, vi er en healer nede. Tyskund. Okay. Den tracer lige over. Ja, okay. Ja, er der... Mob, kan du touch? Jeg kan prøve. Nej. Okay. Skal vi komme ind? Ja, okay. Ah, det var okay. Jeg forstår, hvordan jeg døde der. Da jeg så kødkamp, jeg var bag det skjold i år. Hvad siger du? Da jeg døde der, ikke også, at vi skulle til at engage. Jeg svarer på, at jeg var bag det skjold. Jeg så kødkamet. Nå, men... Hvad skal du for ninja smik? Men jeg shatterede samtidig med ham, så jeg tog bare... Jeg havde noget skilt op. Vi kan Ryan sejre. Ninja til pause. Ja, vi skal pause. Okay, hvis du går ud i options, og så ind i controls, og scroller helt ned på den, så langt du overhovedet kan, og så ligger den i midten cirka. Hvad er det Hansu, vi plejer at køre defense herinde? Plejer at køre Widow. Det kan vi.
Okay, der bliver bare så lige at glemme at min. Eller det er faktisk sådan lidt forskelligt. Forresten hyster, det ved ikke om du ved, men hvis vi bliver grabbet og de Hanzo-older, så bare lige hiver os op, så den er rigtig nu også. Så bare lige placere en væg under os. Hej da. Ja. Hørte du det? May? Nej, men hvis du spiller May, og vi bliver grabbet og de bruger Hanzo-old, så sæt en væg under os, så løfter den os over Hanzo-oldet, og det kan ikke skrive os. Lol, det er fandme frækt ting, det har jeg aldrig tænkt over. Kæft, det er en god tanke, Ninja. Det vil du sige. Ja. Ja. Uh-oh. Nå, ja, du kan bare starte igen. Nej. Ja. Yes. Og vi får en Mercy on Sinjata, og vi får en... Er du confident? Er du confident Widow der, eller? Det gør du godt, ja. Gør det. Gør det. Hvad skal vi combo med? Så. Det bliver os. Vi bliver nødt til bare at angribe. Skal du sejre? Ja. Okay. Det er raw power der. Rolig Sabi, jeg skubber dig. Attackers incoming in 30 seconds. Raw power. Det kan jeg lide. Okay, og pas på, for de kunne godt finde på at gøre det samme, som Ville gjorde. Rolig kan jeg skubbe med. Men de spiller det samme som os hele tiden, ikke næsten? Jeg tror en. Jo. Bare med en Hanzo. De spiller altid med en Hanzo. Ja. Og faktisk noget, jeg godt kunne tænke mig at teste det. Ja. Jeg vil fortælle bagefter. Ja. Det holder jeg til det. Og hun er dernede fra siden af, pas på. Det er dobbelt snipe. Kommer i main nu, de kommer i main nu. Pas på Hydra. De kommer nu. Gør klar til at angribe. Du bobble. Oh, jeg er færdig. Fuck. Oh my god. De har en sniper på hver sin side. Hvor er han siger. Han får ind til højre. Ja. Jeg er nok lidt fanget her. Okay, vi får bare et nyt group. Okay. Vi skal pick de der snipers af. De sandwichede også bare. Vi har ikke nogen ults, vi kan lige så godt prøve at holde dem her ved broen måske. Ja, prøv. Altså hvis de får brugt nogen ults, så er det fint for os. Jeg er low bagved. Prøv at charge her. Okay. Nice. Jeg har shatter nu her. Nu går den. Nice, nice. Wait over siden. Jeg wait over højre. Kan du fokusere den der Ryan? Fokusere Ryan, fokusere Ryan. Godt lov. Nice, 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 nice. Pin sejr. Hvad siger han? Han har discord. Jeg shatter dem her, shatter dem her, shatter dem her. Han tog ind, virkelig. Jeg lav. Nice, nice, nice. Oh, jeg er færdig. Oh, jeg har shield her. Okay. Skal vi back? Ja, jeg har kun to. Wizard. Det var fint, vi holdt dem her. De brugte Dragon Strike. Hvad brugte de ellers? Brugte de mere? Hvad er det, jeg brugte her nu? Okay, ja. Ej, sødder. Rekt. Prøv at presse på dem, vi mangler en. Ja. Hvor? Ja, nice. Ja, find en, hey, nice. Sweet. Send, han er lav, han er dash. Sweet. That's more like it. Okay. Ja, han blade flyer nu. Okay. Jeg har også næsten grab. Damage increase. De er nok også grab. Okay. Og deres Widow. Hvad? Jeg prøver. Hvor Widow? Jeg bræser. Okay. Kan vi bruge vores ult her, før de bruger deres? Ja. Ja, klar.
my god. Det... Jeg shatter, shatter! Oh, fælles jeg bare. What the fuck, ramte ikke nu. Det er fint, det er fint, vi kan fejle videre. Jeg ved ikke det. Sådan noget halv. Ryan! Jeg skylder mig tilbage. Oh nej. Altså, Ryan er bagved, han er til venstre. Ryan er high ground. Han er high ground? What the fuck? Er han bagved, eller hvad? Ja, det er han. Vi skal da contestes. Den der Ryan der. Ja, Ryan er der, han kommer ud. Okay, han er der, han kommer ud. Okay. Nice bubble. Okay, lige faktisk. Jeg vil se, hvad jeg tager. Åh, der er dødt en bubble. Fuck, lad være. Jeg er ikke bubble. Holy shit. Vild. Jeg er blæklar igen. Okay. Der er mercy. Ryan. Last run, han er snart shatter. Nice pick. Vi kan godt få dem. Vi kan vinde her. For hans. Nice. Sire, nice. Ryan. Disk. Vi får den stakker. Nej, der smøser det. Jeg har den. Det er Kree nu. Okay. Den får Widow. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at gå high ground og lave cheese. Ja, gør det. Vi spiller længere tilbage, længere tilbage. Ja, spiller længere tilbage, tilbage. Jeg prøver at hoppe ned bagved dem, og så finder jeg. Lad os prøve Hydra. Vi hælder den ind i Hydra. Lad dem presse. McCree kommer Hydra herop sammen med os. McCree kommer herop. Mop. Han herop. Han hopper ned. Ninja, kan du sige noget, de er hen ved dig? Ja. Jeg er der nu. McCree er tilbage. Shut her! Åh, jævligt, jeg fik. Hvis er du? Ja, åh. Det baitede der sendhold, det var fint. Ryan er shot, han sad shot, okay. Så er jeg 1 HP. Nej, jeg nåede ikke om. Ah, deres Ryan, han var hurtigt til at... ...til shield den. Den døde. Jeg er Graf. Okay. Hey, Mercy, jeg rester. Okay, der kommer en McCree high ground. Det er han der også. Han hopper ned igen, Yes, jeg er grab. Okay. Jeg kan nok godt jeg tror bare, du skal holde den her, det var tryk. Skal jeg res? Det var mine. Ryan. Min shield er ned. Jeg død. Nej, jeg kunne ikke redde ikke holde op der. Nej, jeg troede, vi var fuldtændig. Hey, kom op her, jeg er gone. Hvad laver jeg? Vinduet er solidt. Jeg troede virkelig, vi var fuldtændig der. Var vi godt nok ikke. Er vi klar? Ja. Kom, jeg kører nu. Han så højre side. Jeg går efter en graf her. Når jeg kan finde det. Ryan 1. Oh my god. De pusher. Ja, jeg er på sejr. Sorry. Hun bare grabbed den, wasted. Nice. McCree, hold. Nej, ikke. Mop du får McCree lige om lidt. Møs er dog. Jeg kom tilbage, nice. Jeg shatter igen. Jo, der går langt før han kom tilbage. Jeg kunne godt tænke mig på at lave en cheese igen, faktisk. Ja, prøv. Hvor kommer du fra? Jeg tror jeg skal prøve at stå herinde. Vi falder. Jeg ved ikke helt, om det er godt, det her. Nå, vi ved. Prøv at stå her og gøre det. Jeg har en Winston. Okay. Den død. Nice, okay, jeg blev spottet, jeg kommer tilbage, jeg blev spottet. Ja, de gør klar til dive. Okay. Giv ikke noget rest til sådan noget. Okay. Kan vi... Hvad er det, der er? Shut up! Can we grab it? Can we grab it? Ej, det var ikke særlig god. Der er en train tour over det hele.
Jeg fandt. Funky Discord! Bare tag en Winston i år. Den er en! Se om du... Nå, endnu stål. Jeg ståler! Hopper ind, hopper ind, hopper ind. Wait. Jeg kan ikke nå mere. Nej, død, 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 død. Færdig. Okay. Åh, ærgerligt. Ja. Play of the game. Bops. Yūjin no kei o kure. Ja. Bliver lad vi så ikke bare payloaden være lidt lidt ubevogtet. Lad vi så ikke bare payloaden være lidt ubevogtet. Altså, kommer det ikke kun til at virke, hvis de, altså hvis de har Ryan, så ser jeg bare, jeg hopper væk, og så bliver der bare shattet alle sammen på mit hold. Altså, Ryan får ret hurtigt shattet. Yes. Ja, Lee Jung. Yes. Jeg tror bare, det var den der empty space der. Men jeg synes, det er fint nok, vi kører nogle lidt forskellige ting i dag. Vi har kørt meget med Hanzo, så det er fint nok, vi kører sådan... Ja, men jeg tænker, han er lidt på vej ud af meta, så det... Hvad siger du? Ja, jeg tænker, han er lidt på vej ud af meta, så det er sådan... Er han det? Jeg synes, ja. Det er... Jeg tænker, jamen, altså, det er den eneste grund til, at de vinder de her fights. Nå, det kan godt være. Jeg spiller ikke svøm. Ja. Ja. Altså, jeg tænker, for eksempel, hvis vi havde haft en Hanzo det der game, så havde vi vundet, tænker jeg, udenbart. Det der med altid, altså Hanzo han er bare så åndssvagt stærk i øjeblikket, ikke? Altså han er jo meget skadet, han kan få shieldet hurtigt ned, og så kan han altid combo med Saria. Det er altid. Ja. Hvad er det her for en? Control? Den indenfor. Yes, ja. Den indenfor, okay. Ja, ja. Vi kører Hanzo Junkrat. Og så kører vi Saria. Ryan. Ja, Mercy og Zen. Jeg nu får det for tappet min sejr, ja. Du elsker den. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja, ja. Jeg får så også...
Nå ja, det jeg egentlig godt kunne tænke mig at prøve på et tidspunkt. Det er bare for at teste et custom game, om Anna og Moira, de kan heal igennem en Graf, og så Dragon Strike. Med Nate, og så ja. Lad os godt kunne se, om det egentlig kan heal igennem en damage boosted, altså. Sygt. Jeg vil godt se, om det, jeg vil se, om det, jeg ved ikke, om det kan. Men det kunne være fedt nok, hvis det kunne. Yes. Bare op i midten, tænker jeg. Yes, op i midden, som vi plejer at gøre. Ikke for offensivt, ikke for offensivt, du heller lander. Nej, de er der. De får mig, Jeg har en Roadhog til venstre, og en send. Send et, Hobby. Okay. Nej, ikke mere. Okay. Jeg får skubbe lidt frem, her. Nu er der god til venstre, Roadhog til venstre. Ej, snart. De gør triple tank. Yellow. Jeg er meget low. Ja, jeg prøver lige at holde vores Ryan op lige nu. Deres Ryan har der næste. Mitchell ned. Okay, jeg ikke. No. Vi mangler simpelthen mere dab der. Han har det alt for godt, den Ryan har der. Jeg tænker måske lidt en Reaper. Ja, ellers så skal vi bare prøve igen, jeg har næsten. Nej, jeg tror vi skal prøve, jeg tror vi kan med den her. Jeg tror godt vi kan med det her. Jeg er ikke med. Oj. Det er nu. Men den der Reinhardt, han skal spamme det klart, tror jeg. Ja. Han har det lidt for sjovt. Hvor er han? Han er lige foran mig. Ja. Han står. Nice. Det er ikke nogen. Lad os prøve. Der kommer en Roadhog bagfra. Jeg er død igen. Jeg er død. Okay, vi får et group. Jeg er død. Oj. Lol. Hvad sidder der op? Hvis deres Roadhog flanker lidt, så skal vi bare lige holde øje med, om vi kan se. Vi kan se alle sammen. Oh my god, jeg er bot. Okay. Okay, jeg har et Riptide klar, og så går vi ind med det. Yes. Nej. Der er også hans hold. Der er en op til højre, der er en Roadhog op til højre. Er du klar? Ja, jeg prøver at gå ind. Let's go. Okay. Roadhog bagfra! Jeg er stået. Bare helt vejen. Ja, der er en runner heroppe. Send en. Jeg er lige på bunden. Roadhog. Christ, den Roadhog. Jeg reser. Ja. Gud. Hvad med liv? På Ryan. Ja. Om der er Roadhog, han tager mig hver eneste gang. Jeg er så en Reaper nu. Selvfølgelig mig. Door! Kom, vi skal bare ind. Roadhog ingen hook. Hand to low. Touch. Nice. Ja, nice. Fix. Lol. Sygt. Ryan low. Ja, lad os bare skubbe dem frem. Gå og holde dem her i det choke her. De står stadig. Kan vi køre ind på dem? Pinder sejr her. Sejr. Ryan low. Nice, der er sås. Har du bobby, Ninja? Nej. Okay. Bare back. Vi tog ned. Big tanks er nede. Jeg er low herude på siden. Kom. Ikke blive picket af. Er du klar til en graph start? Ja, jeg skal også lige have damage control. Ryan kommer derop. Jeg kan ikke se deres Roadhog. Måske flænker han ikke rundt om. Der er grab. Farvel. Deres Roadhog er bagved igen. Jeg ved ikke, kan du rush mig? Ja. I kan grab hvis der er... Bare prøv at bruge jeres combo. I skal bruge jeres combo her. Hvis I kan finde sted. Jeg har et rebound klar. Go! Der er damage control. Nice! Smuk, rigtig godt. Jeg blev pindet, Ryan. Er du? Ryan. Jeg shatter. Sådan der. Få, fik deres Moira ud. Få Ryan. Han er en. Ryan! Så. Jeg er ikke med dig, jeg var. Okay. Jeg er med dig. Okay.
Men vi skal vi skal back ind. Jeg prøver at tilbage. Vi har heller ikke nogen ult, vi er tæt på ult. Okay. Jeg er tæt på Hansø igen. Ja, ja, ja. Rodok står hernede foran mig. Jeg har Hansø. Nice, nice, nice. Jeg prøver. Wow! Du er fucking vildt! Holy shit! Det er et comeback! Du er fucking vildt! Nu så man GR. Den med jorden. Det var eddermame en GR. Som man siger. Undskyld. Og den her, der prøver vi Hydra, du kører Doomfest. Ui! Og så skal vi have bug på søn. Nej, på Lucio. Det er ikke meningen, at man skal lave sådan lyd. Tror jeg. Jep. Og vi flyver bare frem med dem. Vi skal bare frem med dem. Okay, okay. Så bare lige ud livet. Ja. Speed boost. W. Let's go. Hele vejen. Hele vejen. Vi vender den her. Vinder. Ja. Ryan! Oh shit, de er fadet. Fadet, den er en, den er en. Den er seriøst en, den ja. Nice. Ja, der er ikke nice. Den er svag, den er kæmpe på en. Det er Bridget. Jeg gør. Fadet kommer ind på en. Uff. Jeg kommer også punkt. Ja, hold den. Der er en. Ja, der er næsten. Skal du mig ind? Nej, reset. Åh, det er okay, det er godt, det er godt. Vi får et reset. Og jeg tager en headscan. Okay, okay. Bak, kan du skifte til Mercy igen? Ja. Ja. Hej, scanner. Var et group with a main? Ja. Går vi venstre eller? Vi går højere, vi går højere. De har færdig, så de kan skubbe os ud. Oh shit. Den jeg der får lidt, det var lidt for sig selv. Ryan her foran os. Hvad var du? Okay. Træk sig, charge, nej, blev slået. Jeg er liv, jeg lover. Bridget. Oh shit, der var en Bridget bag ved mig. Mads i bag jer. Bridget, lav. Fuck, bare reset. Ud. Jeg flyver. Som en flyvemaskine. Og kom ud. Dø hurtigt. Bare dø. Jeg er sendt til Graf. Jeg har du forstået sådan set. Vi går højere om. Ja. Helt nede eller oppe? Herovre. Jeg var slet ikke med. Kom nu. De er nok Farrelt. Ej, det er trist. Ja, chiller her. Nej, tak for det. Er vi klar? Bare hun er ovenover, så lige ovenover os, men Farrelt. Hun skal tage ult, højst sandsynligt. Ja. Ja, der kommer den. Skal jeg spille D.Va sådan der, Farrelt? Ja, tak. Jeg tror bare, vi skal have noget hurtigt, der kommer ind nu. Jeg kan godt touch. Jeg kan ulle på kolden, tror jeg. Ja. Gør klar til at touch i hvert fald. Vi kan gå venstre om og bare løbe lige på point. Ej, jeg shatter. Jeg touch. Ryan. Dodress. Pretty low. Sign. Side ult. Du skal færre dø! Mercy wrestle. Jeg er død.
Her skal vi jo selv køre Pharaoh, skal vi? Jo, det tænker jeg, vi gør. Dig eller mig? Må jeg køre Roadhog med? Ja, du kører Lottie. Roadhog. Og så vil jeg gerne have en... Jeg vil gerne have, at du kører Tracer eller Sombra. Hydra. Ja. Ja. Det er bare lige hvis de... Okay, jeg tror, jeg kører Tracer, fordi hvis de har en Pharaoh, så er det lidt nemmere at counter for mig. Jeg ved ikke, om man kan hacke den, ja. Åh, oh, det er Lucio. Han har brugt sit boob. Bare low. Nice. Lad os push, nice, lad os push. Mercy low. Bridger, Bridger. Det skal blive over, my lord. Lucio ind. Det er nice for os. Shield og shield up. Eve. Wow, shit. Mercy low, mercy low. Mercy. Hvad er for mig? Nej, der var syg folk. Lucio low. Jeg er low. Er det Mercy help, Mercy help? Ja. Den er derinde. Har vi den? Kom ud. Ej, jeg er bot. Jeg kan prøve. Sorry. Ej, det kan jeg ikke. Nå, jeg er ved i regroupet. Er vi der? Ja, jeg er pulse på mig. Næsten. Okay, jeg synes vi skal gå højere rundt om. Vi bliver boop. De har alt der kan boop. Vi går højere rundt om. Jeg har et ult klar. Jeg har snart chatter. Jeg flipper dem op. Okay. Det er Bogwell. Er vi klar? Ja. Oh my god. Ready? Jeg shut up, shut up. Kom så, kom så. Jeg kan ikke gøre noget. Nej. Vi får et full regroup. Jeg kan prøve at tage en Winston. Jeg finder ud af, hvad vi skal, to be honest. Vi bliver nødt til at hoppe ind efter din kommando. Okay, så prøver vi at hoppe ind efter Mercy. Men hun er oppe i luften, så kan vi ikke... Skal vi hoppe efter Bridget? Oh. Bare gå om op. Ja, bare Bridget, bare Bridget. Mercy, vi nødt til, vi nødt til. Mercy død. Nej, så, så. For Farrah. Det er ikke nogen healers. Før. Hun er halv. Hun er en. Åh, jeg er død. For Farrah her. Kom ind for Bridget. Hvor skal vi så punkt? Ja, for Bridget. Winston! Jeg er lukket luften. Der kommer en Mercy. Mercy, hun er en. Ej, jeg er død. Hvordan kan det være, I spiller Roadhog sammen med Winston og Reinhardt? Ja, det er sgu nok, jeg skifter det. Ja, altså, I skal stort set aldrig nogensinde bruge Roadhog sammen med den kamp i hvert fald. Og så skulle I skifte til Steve, fordi altså, når Monkey hoppede ind, så var han helt alene. Der var ikke rigtig noget til at hjælpe ham med en Matrix eller noget den retning. Og hvis I spiller Ryan, så skal I helt klart, det kan I godt på det map, så skal I bare have en af Saria. Road, han er bare sådan en niche pick i PT, så han er ikke rigtig god. Så I skal gøre D.Va, eller nu ved jeg ikke, om det er fordi Ninja ikke kan spille Saria eller D.Va? Nej, det var bare en test. Ah, okay, fint nok. Vi har kørt Ryan Sire hele dagen. Alright, ja, fair nok. Ja, så vi tænkte, vi prøver lige at spice lidt op med noget road. Det er faktisk den eneste runde, tror jeg, vi ikke har haft en Sire. Ja, yep. Og vi har dog haft en D.Va i sådan... Ja, det er rigtigt. ...kvart runde. Det er også lang tid. Hvad er så det også? Hvad map er det? Er det ikke Blizzard World eller noget? Jo. Det er godt. Yep. Det er god til at huske. Altså, du har da fået et trænertag? Det har jeg, ja. Det er også meget relevant. Hvem jeg så kommer permanent til at være inde over, det er et godt spørgsmål. Men måske jeg, måske Ascension. Det...
Altså, det bliver så ikke som, hvad hedder det, jeg kommer ikke til at replace nogen, det vil jeg sådan støttetræner. Nu kan jeg se alt, Frag, er du? Har du altid været Eliminates træner? Nej. Nå, okay, fair nok. Så kommer jeg bare med inputs, når det endelig er. Du må ikke give de andre kampe, da I spillede Sari og Ryan og sådan noget. Vi har vundet pretty much alting. Okay. Nej. Tabte Rialto. Ja, vi tabte Rialto. Vi tabte Rialto, ja. Kingsman, hvordan gik den? Det kan jeg ikke huske. Det gik de ud af. Den blev 3-3, så gik de ud. Ja, det er rigtigt, ja. Og så vandt vi her med Murrah. Men altså modstanderen spiller meget 3-2-1 med Hanzo, og vi i øjeblikket kører ikke så meget med Hanzo, fordi vi tænker, vi godt tænker os at køre noget andet end Hanzo og 3-2-1, fordi vi har kørt den rigtig meget, så. Ja, det er jo ikke fordi, man skal køre Hanzo, men det er bare jo metaen lige pt. Det er fint nok at prøve noget andet, men Roadhog virker stort set aldrig lige pt. Kun til sådan nogle niche triple tanks, halløj, hvis det endelig er. Ja. Jeg kræver every time. Jo, det har vi. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan få plads til det, så jeg synes, det er lettere at spille Pharaoh imod det. Ja, lige præcis. Men jeg tror bare lige før, der fik vi bare ikke rigtig follow up, eller ja. Det var bare lidt øve, synes jeg. Ja, så jeg synes... Det blev bare lidt øve, jeg ved ikke lige... Ja. Ja. Nu rykker vi i morgen. Vi er på attack. Jamen, kører Sejr, Hanzo og Ryan. Nej, ved du hvad, jeg vil faktisk gerne, vi kører den der med Winston. Ja. Og så kører vi Mercy Sen. Er det ikke godt nok Mercy Sen? Jo, det var det. Hvem er jeres shotcaller? Er det Mob Mini? Ja. Okay. Kører vi Mercy Sen, og så skal vi have Widow. Nej, jeg skal faktisk have, vi skal have Hanson, ja. Og så tager jeg Widow. Det ser farligt ud. Det er til at jumpe den high ground op til højre, hvis I står på den. Hvis de ikke står derop til højre, hvor man nogle gange står, så prøv at hoppe lige op i luften og se, hvor de står henne. Ja. Og lige få scout. User joined your channel. 5. Ah, sheep. 3. 2. Well, let's go. 1. Attack it. Ah, der står de ikke. Okay, de står helt tilbage. De hacker. De vil stoppe til højre. Der er risiko. De går lige her. Hallo. Der er i hvert fald en D-up til højre. Hallo. Jeg er død. Det er også en genji op til højre. Vi blev bare taget den anden svær ind. I skal have et shield. Jeg har ikke noget til at bare brække chokes. Lad os skifte Winston til en Reinhardt. Ja, vi skal have en Reinhardt. Og når en Jever hopper ind, der er jo ingenting til at dive med ham. Du har selvfølgelig et shield fra Zarian. Ja, men vi skulle kun have brugt det til, hvis de stod high ground. Hvor er du? Yes, jeg er der nu. Let's go. Det er der Genji sted, han er stadig deroppe. Han hopper ned nu. Går tilbage. Min shit er en lille smule lav nu her. Blød til recharge lidt. Han giver den op til jer. De var bag. De der er med hangar. Monkey! Ja. Jeg prøver at gøre det. Shielder. Hanzo faldt ned. Hanzo lover. De er alle sammen hangar. Kom med, kom med. Kom med, kom med.
Jeg har Winston på mig. Og Diva på mig. Ja, ja, forfinde Diva, forfinde Diva. Jeg sprøger healing. Mercy ud. Mug in, mug in. Hanzo foran os, Hanzo foran os. Mug på mig, jeg ved at dø. Hanzo død. Der er en Genji på mig. Monkey og Genji. Monkey er bag os. Hanzo, Winston ind. Genji død. Lad os presse ind Diva ud af Mac. Ja, jeg starter chatter. Jeg shatter her, Okay, de går væk, De var en. Jeg får lidt stykke healing herop. Husk punktet. Ja. Jeg prøver at shatter dem, Genji bagved. Genji ind. Nej, Hanzo. Foran mig, han er lige foran mig. Oh my god. Hvad er det kun en app, der er med? Nej, Genji er der også. Mercy 1, Mercy 1. Mercy død. Monkey low, Monkey low. Pinder Diva, Pinder Diva. Nice, fik for den. Han har til bunden, nice. Winston bag os, Oh my god. Ned vores spawn. Det æder mig med løgn, det her. Winston er helt ned vores gamle spawn. Diva igen. Husk, når I spiller mod dive, så så vidt muligt, kæmp på jeres præmisser, det vil sige kæmp omkring de steder, hvor I ligesom kan lukke dem nede. I helt fra starten, I skulle bare gå direkte ind på punktet og lade dem komme til jer. Pointen med deathball, det er, at de skal komme til jer. Så prøv at lade være med at komme ud i de der åbne områder, når I spiller mod dive, når I den er deathball, så vi gerne blive sammen. Og så bare lade Hydra og Mini ringe så meget som muligt. Okay. Genji diver? Nej. Kan ikke Genji flanker det godt, ikke? Ja, jeg kan ikke se Genji. Kan jeg faktisk ikke se nogen af dem. De har ikke gang. Kan vi blive ved payloaden? Blive ved payloaden, så bag mit shield her. Er Genji bagved? Den er så foran. Han så foran. Ryan. Ryan, no. Ah, han så på mig. Jeg lå. Du har selv bag dig. Der har sendt. Den er low bag dig. Okay, den. Send jer den til venstre. Send jer den død. Genji bagved. Genji bagved. Okay. Ej. Er vi der? Okay, nice. Okay. Jeg har ikke noget rest, desværre. Okay, jeg skifter her. Jeg skifter til en Doom først. Kom rein. Shit. Jeg har ingen bubble, Okay. Mercy, kunne du? Hun er en. Hun død. Okay, vi dør. Vi trækker os. Okay. Hvad brugte de? De brugte Blade, de brugte Diva Bomb. Ja. Brugte de mere? Brugte de mere? Brugte de ikke en Dragon Strike? Jo, de brugte også en Dragon Strike. Jo. Ja, ja. Fordi vi brugte Transcend. Hvad har de? De har Shatter, de har Mercy, de har Send. Og måske en Grab. Det er ikke nogen Grab. Eller sejt. Jeg har næsten Grab. Okay, så de har to defensive ulti og en Shatter. Ja. Jeg skal bare finde Ryan og blokke den Shatter der. I er high ground. Ja. Kan de bagved? Kan I bevæge med mig, og så bag i skjoldet? Jeg prøver. Kan I komme ind til mig? Jeg er mega low bag. Hvad så payload? De får mig, de får nu. Jeg er low. Kan de bag? Ja. Vi samler sig hele jer. Bare kunne være klar til dance. Ryan, tager han! Ryan, disk! Ryan, disk! Diva, disk! Diva, disk! Jeg shatter her, fuck ned, fik tre! Genji er bag os et eller andet sted stadigvæk. Han er high ground, han kommer ned. Okay. Genji er venstre. Genji disk. På payloaden. Ej. Her, de burde stadigvæk være spawn her. Ja. Payload? Gud. Så godt, den har du. Ja, bare lad være med rest. Spawn lige ved siden af. Okay. Hvor brugte de deres Mercy ult før? Nej, de gjorde det ikke. Jeg brugte det. Og de brugte heller ikke send. Okay. Jeg har stadig de tre. Hydra, jeg grabber ved først. Jamen jeg er klar. Faktisk bare at være klar til damage boost. Okay. Hydra, jeg er altid klar. Okay. Det er nice. Klar. Den er helt alene. Send alene til venstre der. Ryan herfor nu. Der kommer en Hanzo. Og ja. Mercy low. Jeg er på mig, jeg er low. Jeg er low. Okay. Ja, reset.
10 død. Jeg riser nu. Nice. De riser ikke. Okay. Ind. Så skal det være. Så kan vi grab. Gå ind. Jeg går venstre om mig ind. Pas på igen. Jeg grabber. Ja, nice. Der står. Stor. Nice. Okay. Lad os bare skubbe op. Ja, vi har to ulds nu. Mig og Doomfist. Vi kan godt holde dem her i spawn måske. Genji han kommer ned ved... Hvad? Åh, oh, no, mind han kan ind i spawn. Lad os spåbe dem op. Ej. Ja, shut up her! Okay, oh. I transfer, force trans. Åh, oh, jeg er low. Så er jeg low. Jeg er ikke nogen bobbler. Jeg er nede. Run. Rein in. Rein low. Meget lav, han er meget lav. Ej, han så ind. Oh, han er død. Han er død. Han er død. Han er død. Lige en ting. Mob, kommunikerede du nogensinde til dit hold, at du skiftede til Doomfist? Ja. Sagde du det? Ja. Var der enighed om, at du skulle gå Doomfist? Jeg forstår ikke lige, hvorfor I vælger Doomfist. Hvad tager han? Ja, Genji og Hanzo. Ja, men det kan du også sagtens. Du kan jo sagtens spille backline. Med en, uden en Doomfist. Jeg opdagede i hvert fald ikke, du skiftede til Doomfist. Ja, præcis. Jeg hørte ham sige det. Okay, fair nok. Det hørte jeg nemlig ikke, men det er så også lige meget. Min pointe er sådan set bare, at når jeg kommer ind i de der store... Jeg gjorde det sgu egentlig fint nok, men jeg tror, det vil gøre det endnu bedre, fordi Jevra... Han tager godt nok ikke Shieldfeister, men hvis I spiller Doomfist, så skal jeg nok have lidt mere dive oven i det. Altså, man kan sige... Hanzo-ulten og Sarjo-ulten er sådan set fint nok, man kan jo bare kombinere de to. Doomfist-ulten, ja, den er sådan lidt hip som hap. Så vil jeg hellere sige, så skulle du tage en Junkrat, eller... en Soldier, eller et eller andet den retning, til at hjælpe Jevra til at finde alle Shieldfeister, i stedet for en Doomfist. Okay. Altså, jeg kan så godt forstå ham i det åbne, men når I så egentlig kommer ind i det der... den der kirke, eller hvad det nu er for noget. Jeg tror bare, det var fordi, jeg sad på mit dolle, og så blev jeg bare grådig. Ja, måske. Ja. Hvad skal jeg gå ud? Jeg vil gerne have Hans... Nej, Widow. Og så skifte Hanzo, hvis det er, at de ikke har en farver. Ja. Så skal jeg åbne dit vindue. Lad os holde high ground. Ja. Jan Doomfist. Kører de ikke højere? Jeg har ikke spottet andet endnu. Tror de kører højere, de har en stand også. Kommer ned under. Kan de have Ryan også, eller tager jeg? Og han tager Doomfist, okay. Ja. Eller Mercy også. Okay. Tag, jeg laver! Så er du. Jeg hopper ned, jeg hopper ned. Ned på dem. Ja, Peter Vest, Ryan, han ligger ned. Doomfist. Han tog på stedet. Ryan, han tog. Mercy sendt på punkt. Jeg er færdig. Vi får sendt, Hanzo er stuck top. Stål. Der står en Hanzo over til højre top. Hanzo bag jer. Hanzo på punkt, ja. Bob, tag lige Mercy med måske. Okay, jeg kan købe min tænd. Okay, Mercy, det er nice. Der er jeg kommer op der, han er... Vores Mercy er stadigvæk nede. Okay, så vent på... Kan vi takse? Der er to. Jeg er der nu. Okay. Kommer med. Hagrun, sejr, Hagrun. Okay, de main, ellers de resten main. Har du set Doomfist? Nej. Jeg lader ikke se dem. Han er bag os. Okay, kan vi få ham? Han flyver. Okay. Han er langt væk. Okay. Jeg har 20%, jeg starter chatter. Jeg kan se, kommer de venstre rundt? Kommer de hele vejen rundt om? Kommer de bag os venstre? De kommer bag os, han tager bag os. Ryan kommer også. De er alle sammen bag os. Altså bag os. Doomfist med! Kan du bobble? Ja, kom. Doomfist! Jeg shutter med! Doomfist er en på point. Jeg misser. Jeg bruger Riptor, jeg ser clear, eller? Ah, dumt.
Jeg lå sammen med Reiner helt om bagved. Jamen jeg prøver lige at ordre det selv. Kan du få sendt den bag jer? På point selv. Oh my god. Hvordan kom de derop? Okay, okay. Jeg tror, det er bare give dem punkter. Okay, det virker ikke med Widow. Hvordan kom de derom? Det er bare alle sammen ind til venstre, altså. Okay, hvad har de Jules? De har stadig grabbing og shadow? Ja. Du er tiger. Han har ingen. Brian vil gerne chatte. Der er en Hanzo også. Oh my god. Han er low, han er low. Simpel, han er gammel, der er en Hanzo. Jeg razzer. Nice. Hanzo kommer op igen, nej. Vi har grab. Vi har... Nice, slås. Vi har fire ults. Okay. Hanzo low. Okay, jeg er klar på en reptile. Okay. Er vi klar? Ja. Jeg er klar. Jeg kan se fire foran mig, Nice. No. Doomfist er også foran mig. Han er på payloaden. Doomfist går venstre om, tror jeg. Doomfist han... Vi kører tilbage. Doomfist alt. Nice. Okay. De må også have mange ulds nu. De må også have alting næsten. Kommer de op, eller hvad? De kommer nu, de kommer ind. Kom ind, okay. Du forstår. Jeg shatter med. Send en HP. Okay. Så snart sens over, så grabber jeg. Ja, jeg er klar. Ja, du er her. Nej, men der er ikke nogen. Stop. Ja, jeg gør det. Grand disk. Fik Ryan, fik to. Hvor er Hanzo? Vi kan vinde. Vest. Jeg kommer nu. Hun er en. Hun død. Ryan. Der er Ryan. Ryan 1. Nice. Yt. Fucking fedt. Hun fester high ground der sted. Fuck. Nej. Jeg har snart chat igen. Lad os prøve, om vi kan få... Vi har siddet ved grab af Hanzo, og de har ikke nogen... De har også reptile. Lad os se, om vi kan få fyret vores combo altså. Med lige så snart vi ser dem, så bruger jeg reptile inden til at starte fighten. Altså... Han står oppe, han over dig, Ninja, han over dig. De går high ground. Ja. Han står, ja, Ryan også op. De er alle sammen der også. Jeg kan se, grab! Jeg grabber! Wow! Du er fisk! Ja. Åh, hvor gammel 6 på Jeg har shatteret om lidt. Ja, der skal jo ikke på tire, men det går det ikke til. Vi havde jo 5 i ugen der, men det var også lidt svært at vurdere, så det er sgu egentlig fint nok. Jeg kan prøve at se om jeg kan lave en cheese her. Måske, jeg gemmer mig her. Kan I gå lidt længere tilbage, så jeg kan få shatter dem ved payloaden? Ja. Jeg spørger, de har en 40 nu, bare lige. Okay. Send en. Åh, jeg bliver fokuset nu. Er de payloaden? Farrow, et HP! Nice. Okay, og det er ikke payloaden. Det fandt de high ground. Ja, kom. Okay, jeg kommer tilbage. Doomfist bag os! Doomfist bag os! Doomfist en! Doomfist bag os! Doomfist bag os! Jeg er død. Jeg shatter her! Jeg får Ryan. Hvis du død. Jeg har ingen healers. Okay. Den er halv. Doomfist død! Det er kun Saria. Okay. Så er Pharaoh, tror jeg. Jeg kommer nu. Vi holder Hanzo Vi kan godt holde dem i gang til her. Ja. Er vi næsten fuldtallige? Jeg mangler kun... Okay. Jeg har Hanzo. Pharaoh, Doomfist. Hvor er Doomfist henne af? Ved det ikke. Pharaoh går højere om. Så flanker han også nok. Jeg er low. Jeg er færdig eller hvad? Doomfist er på os nu. Sorry, Ryan! Mercy! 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 Mercy!
Det er kun Sen og Ryan og Mercy. Nej, det er også Farmers. Hør. Oh my lord. Sen kan det. Jeg shatter herfra, Sen ned. Jeg er nogen healer. Okay, jeg har slet ingen anelse om, hvad fulds de har nu. Jeg tror, de har en Doomfest. Den har de ikke brugt rigtigt. Hvorfor er det? De har brugt en barrage. Jeg ved ikke, om de har shatter måske. Ja, jeg skal lige være skift tilbage til sejr. Lol. Nej, bare hold lige vand. Okay, har de en grab? Sender du? Muligvis. Okay, den har de ikke brugt i lang tid, så har de den nu. Okay, så de har i hvert fald grab, og de har i hvert fald også Doom-pistol, ikke? Jo. Ja. Kan der heller ikke gøre det stykke tid. Okay. Så lad os bare Doom-pist high-grab. Så holder vi den herop, Hvis de har så mange ulv, så lad os prøve at holde den, så vil vi løse holde den herop. Hvor fanden? Lad os få den der Farrow der. Nå, du følte Diva. Doomfist. Jeg agter bare bag os, jeg gør. Jeg er low. I er så virkelig meget spillet nu, jeg kan slet ikke. Hurtig regroup. Vi skal... Der er ude. Lidt for hurtigt ind, Jammer. Ja. Du forstår. Jeg shatter på dem, Fik to! Ja, der er også død, nice. For Ryan. Ryan. Der er. Der er halv. Pinder Ryan. Stor. Holy shit. Nice respawn. Okay. Der kommer du først. Det er eddermås med i orden. Godt spillet. Jammer, dine shatter calls er så on point. Bare nice. Det, så du ved det. Det er virkelig fedt at høre, at du er så on point med. Først og fremmest, du kalder, når du shatter, så siger, du også, hvor mange du shatter. Det er så vigtigt. Men jeg tror lige, Frank, der har noget at sige. Eller hvad, Frank? Ja, så generelt bare, ja, flere Discord calls, Snowfox. Ja. Har I, skal jeg skymme igen nu her, eller har I, eller skal jeg finde en? Nej, vi stopper på det her. Ja, vi er færdige for i dag. Okay. Vi har kun 21.